Hej alle sammen. I dag skal vi lave sådan nogle små søde nøgleringe til jeres nøgler. Ja. Det man skal bruge er. Man skal bruge noget stof selvfølgelig. Så skal man bruge sytråd. Så skal man bruge en nål. Så skal man bruge sådan nogle små øjne her. Og dem kan man købe i Pandoro Hobby. For eksempel. Og rigtig mange andre. Det er bare lige et af de steder, hvor man kan købe. Og så nogle små knapper. Ja. Og en god saks. Det er bedst, hvis det er, at det er en stofsaks. Men den her. Ja, men det kan også godt gå bare med en normal saks. Og så skal I bruge en tus, som helst er mørk. Ja, så man kan se det, man tegner op. Ja. Og så skal du bare tegne en skabelon til det dyr eller figur, du gerne vil have. Og når du så du har tegnet en skabelon, som du gerne vil have, så skal du bare lige hurtigt klippe den ned. Nu skal du så sætte skabelonen på stoffet og på den lille hæftenål i, så den sidder fast. Så skal du tegne rundt om skabelonen, du tegner på stoffet. Ja. Og når du så er færdig, så tager du den ud, og så kan du bare begynde at klippe. Og når du så har klippet den ud og tegnet den, så skal du lave en til, sådan det er, at man kan få en hel krop. Og når du så har fået anskaffet dig 2 kroppe, så sætter du dem sammen. Og så skal du tage sådan en nål. Og så kan du sætte den ned igennem kroppen, og så skal du til at sy dem. Du skal ikke sy hele vejen rundt. Du skal en lille åbning blive, så du kan få fyldet ind i den. Og når du så har puttet øjne i, så skal du til at fylde tingene i. Så der skal du bare proppe det igennem det der hul. Ja. Og helt ned i alle armene, så det ligesom får sådan... Ja, og du kan eventuelt bruge en blyant, hvis det er, du ikke kan få det helt. Eller noget andet stort og sådan langt. Når det så er, at du har syet hullet til sidst, så er den faktisk færdig. Ja. Så mangler du bare at få en snor i og en nøglering. Ja. Så tak for den her gang. Vi ses næste gang. Hej.